Kom der til for. Ja, hvad skal du tage plads? Tusind tak. Som jeg ser systemet, så er det noget med din hånd. Ja, jeg har et underligt sort mærke. Ja. Kan jeg få lov? Ja. Okay, har du andre steder på kroppen? Hun har den på mænd på ryggen og på numsen. Har du været udsat for noget sol, så leget, ude at rejse? Ja, det er lige når de Beirut, restaurant, vi danser og vi svømmer. Okay, så du har været udsat for noget sol fra 12 til 15, Ja. cirka der. Okay, altså det har godt gået ind i noget pladecelle. Hvad er det? Altså pladecellekræft, det er en form for Men hudkræft. sagde du kræft? Ja. Så du mener, at jeg har kræft? Du siger, at min datter har kræft, det er fordi, du har været udsat for meget sol. Og du ikke har brugt solcreme. Mor, Min datter har hudkræft! Min datter! Altså, det er altså ikke relativt farligt. Altså, Jamen, du siger, at min datter har hudkræft. Hvordan siger du, det ikke er relativt farligt? kan det behandles? altså ja, jeg kan gøre det lige om lidt. Jeg kan godt behandle, når jeg er farlig. Nu? Ja, okay, godt. Ja, så går lige med mig, og så kan du blive her, så jeg skal lige... Okay. Okay, så skal I jeg... orden. Sådan, så skal vi lige... Okay, så får du lige noget creme, og så det. Så kan du få lov til sådan noget igen. Min datter! Min datter er ikke hudkræft mere! Men senere i morgen kan du komme hen til mig, så kan vi gøre det på ryggen og maven, fordi at, du ved, det er ret svært. Tusind tak, min læge!